Hvad så? Mit navn er Niklas. Velkommen til. Det er lidt anderledes sted, jeg står det her. Jeg skal nok forklare det. Hvor er jeg lige nu? Det er lækker udsigt. Prøv lige at tjekke det her, altså. Hvad er det for noget, Niklas? Hvis det er første gang, du ser mig, vil du så ikke gøre mig en tjeneste og gå ned og trykke på den røde subscribe-knap nedenunder. Det vil gøre mig så lykkelig. Vi er på jagt mod de 8.000 subscribers, så hvis vi kan ramme det, kunne det være fedt. Så gå ned og tryk subscribe, og så håber jeg, at du kan lide videoen. Husk at følge min Instagram, fordi jeg er ret sej derinde. Hvad så, Niklas? Okay, hvad så? Velkommen til. Jeg er flyttet til Ungarn, fordi jeg har købt et luksushus her. Så følg med, jeg tænkte, i dag der skal vi vise jer rundt i min luksusmansion i Ungarn. Fordi så mange penge har jeg. Terrasse her. Flot, ikke? Ja, der er ikke så meget at sige. Lad os gå indenfor. Kom med. Så, velkommen ind. Vi lukker lige døren. Yes. Lad os starte her. Toilet. Det ene af de 2 toiletter i huset her, som er, der er et toilet, der er en håndvask, og der er et bad. Mere behøver man ikke rigtigt, vel? Så lad os gå videre. Vi kan lukke her. Godt. Så kom med her. Køkken. Det her er stedet, hvor jeg selvfølgelig laver rigtig meget mad. Godt. Vi har et spisebord her. Tag et kig. Flot spisebord her. Ja, nu skal du filme på spisebordet. Yes, flot spisebord. Køkken, alt hvad der skal bruges. Mikroovn. Køleskab, tag et kig i køleskabet. Yes, perfekt. Og minibar med cola og sådan lidt vand. Yes. Og egentlig det her, der er vist hvad man skal bruge. Der er noget ovn og sådan lidt af hvert. Altså, jeg har tjener til det der. Nå ja, så har vi sådan en lille kammer her, kom med. Ja, det behøver jeg ikke at se. Godt. Stue her. Det var ikke meningen. Sådan der. Stue. TV. Bare kom med. TV, hvor vi har sat noget computer op. Dejlig, lækker sofa. Til flere millioner kroner. Yes. Jeg ved godt, det er lidt mørkt herinde, men det er, som man faktisk kan lave hjemmebiograf, men vi kan gøre sådan der. Godt, kom med. Yes. Bare. Ja. Godt, badeværelse, kom ind. Der er et toilet. Toiletpapir, for det skal man bruge. Tørretumler, vaskemaskine, for det kan bruges. Et bad, fordi man skal også blive ren en gang imellem. Med diskolys. Yes. Husets første værelse. Der er 2 værelser i det her lækre hus. Der er lidt, man skal bruge. Og en seng. Lidt rod og lidt skab og sådan lidt. Det er egentlig fint. Der er hvad der skal bruges, og det er egentlig et meget rart værelse. Hvis I følger med igen. Lidt større. Plads til noget lidt mere skabe. En dobbeltseng. Plads til at man kan make some love. Nej. Kom med. Her er husets bedste kvalitet ved det her. Det er luksus terrassen. Virkelig lækker stor terrasse, hvor at man kan hygge sig. Have det dejligt lækkert. Der er dejligt herude. Yes. Sådan der. Jeg vil gerne sige tak, fordi I ser med i den her video. Hvis I kunne lide den, så giv den et like, skriv en kommentar, fyr en masse kommentarer. Grunden til, at der ikke kommer vanvittigt mange videoer lige for tiden, det er fordi, at jeg er her i mit luksushus. Ja, tak fordi I så med i den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Smid et like, skriv en kommentar. Husk at tjekke min Instagram og Snapchat, og så ses vi i min næste video. Mit navn er Gleam. Adios.